Hvad fuck er det her, der er på min YouTube-feed? Søndergaard snakker med Mette Frederiksen. Hans kæreste er utro. Hvad med, når man har fundet ud af ens kæreste, er ude med sin venner, og hun siger, hun sover ved veninden? Jeg lover, det han også skrevet min chat, ham der. Prøv lige vent. Han har kraftedeme også skrevet det der med mig, mand. Så kommer hun til at sende et billede med sin eks. Sig, hvis hun ikke tager hjem til dig i aften, så gider du ikke være sammen med en længere. Du skal ikke finde dig i sådan noget disrespect der, bro. Det lyder som god, at man har været sammen med en i 2 år, det er den måde, hun behandler mig på. Han var et utro. Og kvinder siger, at mænd er nogle svin. Og han var et utro, eller hvad, bro? Eller har du mistanke om det? I lå i samme seng med iført undertøj. Men hvad? Hvis du har en kæreste, der ligger iført undertøj med en eller anden dude, bro, så bliver du nødt til at... Skrev også i Sønders chat. Du gad ikke hjælpe ham. Jeg har det, altså, det den bedste måde, hvis din kæreste er utro, så knip hendes far. Altså, vis du en fucking mand. Vis, det er dig, der dominerer her. Det er kraften med dig, der bestemmer slagets gang. Says you. Og sige til hende, at jeg bare forlader hende. Altså, jeg havde forladt personen med det samme. Jeg har sgu ikke fundet mig i det der. Det er no joke. Hvis det er rigtigt, så forlad hende. Lige fjern, aldrig kigge tilbage. Vand. Lad være med at svare hende. Lad være med, når hun begynder at tude og sådan noget. Lad være med at svare hende. Bare videre, bro. Fuck liv, man. Han er virkelig godt af. Based. Hvis hun ligger med sin ekskæreste, eller et eller andet, eller har gjort, eller hun er sammen med sin ekskæreste, skriv til hende lige nu. Hvis hun ikke kommer hjem til dig i aften, så er det slut. Og så fortæl hende alt, du føler, så ikke holde noget tilbage. Du begynder at tude eller et eller andet. Hvis hun har gjort det der, man, nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvad hun har gjort imod, men at ligge med en anden. Hvis du ikke har gjort noget lignende, bro, er hun... Insta fjerner bots, alle har mistet en del følgere. Jeg synes godt, jeg mistede 100 følgere de sidste par dage. Ligger med en anden dude i undertøj og har gjort sådan noget mod dig. Bro, det er ikke det værd. Bro, det mest loyale menneske nogensinde har ikke en anden people snap på nær min mor. Jamen, det er... Hvem har sin mor på Snapchat? Min... Bro, min mor... Ej, min mor, hun er også over 60, så det kan nok også være derfor, hun ikke har snap. En anden pige på snap på nær min mor, jamen det er... Hun har ikke fortjent det, bro. Alene det der, hun er i byen med veninder og sådan noget, og hun sender snaps, så det... Er der nogen her i chatten, der har streak med deres mor? Det er fandme sus. Det er fandme sus. Hvad laver I? Hvorfor har I streak med jeres mor? Hvad laver I? Sin ekskæreste sådan noget, bro. Red flag. Hvorfor ikke streak med jeres mor? Du er en god fyr, bro. Hvad var det, man finder sådan noget der? Jeg tror, man depressionen kommer tilbage. What the hell? Der findes mange fisk i havet. Den der, hun behandler dig ikke ordentligt. Du fortjener bedre. Så lad være med at gå helt ned med fladet for, på grund af indtil. Ej, det er også et dumt spørgsmål. Hvorfor er det, jeg spørger mig om jeres mødre har Snapchat? Selvfølgelig har det. Jeg sidder og skriver med dem jo. Så vi skal nok komme over, bro. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nu. Jeg har haft en med på ferie 3 gange betalt det meste. Glem, hvad du har betalt, og glem, hvad du har givet hende. Hvis du har betalt jeres ferie 3 gange, hun sender dig snaps af ens ekskæreste og ligger i seng med en anden dude i undertøj, bro. Væk. Du skal ikke fortælle mig mere, bro. Væk. Det er mega hårdt at sige det her, bro, når du elsker hende, mand. Hvis hun gør sådan noget, der er mod dig, bro. Lad være med at beholde hende. Anmod hende på mod. Bare sig, hun kan shoot en hundepik. Ærlig snak. Fodboldpæge efter for ferien, ja. Hvad er det, han snakker om? Det er egentlig chatten, der hvor hvis kæreste vidste ham sådan en halv utro. 100 pæge, hun skal væk, dude, men har været nede og skrabe bunden flere gange. Dude har været nede og skrabe bunden flere gange. Hun har legit vendt mit liv om, men I guess er bare en sugar daddy. Gange, hun har legit vendt mit liv om, men I guess er bare en sugar daddy. Hun kan ikke vende dit liv om, bro, hvis hun sidder og sender dig... Hvis hun ligger i undertøj med en anden dude, og hun sidder og sender dig snaps af sin eks, og siger, hun skal sove med nogle veninder, og hun ikke kommer hjem til dig. Så er det ikke noget med, at hun har vendt dit liv op, bro. Hun sidder med din hjerne. Nu har du fået mit advice på det, Nick. Lad være med at lade en f*** med dig. Hver gang I føler, I har en dame, hvor I føler, hun f*** med jer, og I ikke føler, I er gode nok, og I bliver nødt til at simpe den af, og arbejde med jer selv. Arbejde på jer selv konstant, og så vil de komme kravlen tilbage, hvis de virkelig vil forholdet. Men hvis I begynder at sådan stå på knæ for dem og gøre alt for dem og sådan noget, chat, altså, man skal ikke være ultra simp, jo. Du er ikke, I bliver nødt til at slå foden en know your worth, chat. Der er ikke noget vej med at behandle jeres dame godt, chat, men hvis det er sådan noget med, at hun f***er med jer og manipulerer jer og gør sådan nogle ting, der, altså, hvor man træder foden ned i jorden og siger... Det er også det der med at betale for ens kærestes ferie sådan 3 gange. Det er der ikke noget galt med, hvis det er fordi, at man nyder det. Altså, hvis du nyder at give gaver, eller du nyder ligesom at give oplevelsen af deres, så er det jo sådan set fint nok, du ved. Man skal aldrig føle, at nogen de skylder nogen noget. Det værste, man gør, det er, du ved, at føle, at man har givet så meget, og så fået så lidt igen. Så er man sådan lidt, jamen altså, hvis det ikke har været fornøjelsen i sig selv i at give, jamen så er man givet på det forkerte grundlag, jo. Jeg har også givet min ekskæreste ting, men det er jo ikke noget, jeg sidder og fortryder. Fordi på det tidspunkt, hvor jeg gav dem det, så synes jeg jo, de fortjente det. Jeg vil nok ikke sidde og give dem gaver nu hvor det er ekskaster, vel? Men på det tidspunkt, hvor jeg gav gaven jo, så har jeg jo været glad for vedkommende og ligesom synes, de skulle have den. Det finder jeg mig sådan ikke i. Det er sådan, bro, hun har ringet til mig 2 gange nu. Jeg ringer tilbage, eller... Okay. Det lyder faktisk til, at det er legit med Nick Chat. Har du min Discord, eller hvad? Skal vi lige tage dem på Discord, eller hvad, Nick? Har ikke din Discord? Ej, stop. Nej, vi skal hjælpe. Snakker jeg med ham på Discord? Nick Chat. Check Discord. Jeg ligner jo en kvinde der. Ew, what the fuck? Ej, jeg ligner en kvinde.
Han er i en presset situation. Vi skal give ham nogle gode råd. Vi er bros herinde. Er han nu? Hallo. Er det Nick, eller hvad? Ja, det er Nick. Jeg kan lige vise det, hvis det er. Ja, det er okay. Jeg tror på dig. Jeg tror på dig. Nå, Nick. Jamen, hvad så? Hvad så? Jamen, hvad så? Der er problemer med damen. Ja, for satan, mand. Altså, er det cap, eller hvad, Nick? Nej, no joke. Jeg lyver sgu ikke. Ikke person, der kunne på at lyve sådan noget der. Okay, hvad er det, hun har gjort, damen, præcis? Fordi nu vil jeg ikke bare sige alt muligt sygt. Nu vil jeg vide, hvad hun har gjort. Sygt, han har taget med på Discord for at stile. Helt sygt, jo. Selvfølgelig. Hun begyndte på ny skole i går, hvor hendes ekser tilfældigvis også går på. Altså, er det ikke en gymnasieuddannelse? Hvad, ja, hvad er det? Gymnasie i. Okay. Og så var hun så ude med nogle... Så der er blandt med Kim Larsen? What the fuck? Venner i dag, eller veninder. Og så havde hun så sagt, at hun lige sov ved en veninde, fordi at, der var for langt hjem. Mm. Og så fik jeg så et billede af hende og ham, der lå i en seng sammen med, hvor hun, hvor hun kun lige kunne se, at hun havde BH på, hvor han ikke havde noget t-shirt på. Hvad? Ja. Altså, er hende der tøsen også idiot? Hvis du vil være utro, så skal du da være med at gøre det åbenlyst. Altså, hvor fedt svære mennesker lige. Fair nok, du er en pivot, der tager hjemme, og så sover i seng med en anden fyr, selvom du har fyr på. Men lad sgu da være med at sidde og fucking og promovere dig ud til din fucking kæreste, men er du fucking snot idiot? En ting er, du en fucking idiot, en anden ting er, du så prøver på med vilje, og så skal en anden person ked af det. Så er man da next level clueless. Fuck en skinke, mand. Det var ment til mig. Det er sygt. Endnu er det rigtigt, det der, Nick. Nej, det er no joke. No piss. Okay. Så det billede, hun sender til dig, bro. Der kan du se, at det er hendes ekskæreste. Så er man psykopat lidt. Så er man godt nok, altså. Hun ligger med, og hun ligger... Hun... Det er derfor, man er nødt til at være sådan simple thinking, hvis der man skal nogensinde date eller være i forhold. Hvis du har en pige, der sender sådan noget der til dig, så er det jo en klar markering om, at hun ikke har lyst til dig. Hvis jeg har en pige, der begynder at, snakke med nogle andre drenge eller noget andet, så er det lidt, jamen fint nok, så har du ikke lyst til at være sammen med mig, hvis du sidder og snakker med alle dem. Og så lader jeg da bare være med at prøve. Og så hvis hun bliver kæmpe irriteret over, at jeg ikke gider at prøve med, eller hun ikke forstår, hvorfor jeg ikke prøver, så er sådan lidt, jamen du har da selv markeret, at du ikke gider. Det er jo sådan... base. Altså man kan også bare kommunikere det direkte, men det fatter folk jo ikke. Så laver man en indirekte kommunikation, og så er man også bare nødt til at fatte en hentydning. Men man skal også passe på sig selv. Ekskæresten. Ja, jeg ved hvordan han ser. Jeg ved hvordan hans ekskæreste ser ud. Så er du 110% på, at hun lå i en seng med sin ekskæreste, hun har kun behov på. Ja, for jeg fik et billede af hende på Snap. Nej, jeg er sgu ked af at sige det. Jeg havde gået helt lidt. Man, I hate to break it to you, but she's a hoe. Over det der. Ja. Det er lidt surrealistisk. Jeg kan ikke sådan rigtig forestille mig, at det faktisk sker lige nu. Derfor er det lidt svært ved at sådan, reagere på det. Som chatten skriver, she belongs to the streets, bro. Okay, og du har betalt. I har været på ferie 3 gange, siger du. Alle 3 ferier, har du betalt dem? Ja, vi har været i England 2 gange over ved min familie. She belongs to the streets! Derovre, og så har vi været i Tyrkiet engang. Og du har betalt alle ferier? Ja. Er du sådan en type, der giver mange gaver også? Jeg er meget... Jeg lover Tyrkiet-ferien, ikke? Tyrkiet-ferien, det er fandme, den er oplagt. Det er sådan et rigtig kærested, fordi det er så fucking billigt, at du bare kan føle, at du lever som en oliesheik. I hvert fald. Så du har givet mange gaver også? Nej, faktisk ikke så mange gaver. Jeg har givet en halskæde og en ring. Ja, hun givet dig. Har hun givet dig en gave nogensinde? Hun har givet mig en hoodie i fødselsdagsgave. Ikke andet. Nej. Har hun lavet mere og sådan noget her, der minder om det? Men sådan noget, altså det handler jo heller ikke om, hvor mange gaver man giver til hinanden. Det handler jo om tanken og intentioner og sådan noget der. Nej, ikke rigtigt. Hun er ikke rigtig gjort mere end det her, fordi hun fjernede bare sin snaplokation i går også. Hun fjernede. Ej, snaplokationen. Den er farlig. Jeg vil sige, chat, hvis man skal markere sig som en mand, ikke? Og hvis man skal ud og afmærke territorie, så skal man bare sørge for at så slå SnapMap på hos alle chicks, så de kan se, hvor en er. Og så skal man bare sørge for at sove ude så tit, som man kan. Fordi så ligner det, at man er ude hele tiden og får noget. Og så bliver man mere attraktet. Sin Snap-lokation bare sådan random i går. Ja, sådan random i går. Så... Det er jo ligesom, hvis man går på dansk Twitch. Folk er også mere tilbøjelige til at se min stream, fordi jeg lægger højt op på listen. Og fordi der er mange, der ser mig. Fremfor hvis det selvfølgelig ligger helt ned i bunden. Det er jo nemmere at finde mig, fordi jeg ligger, du ved, sådan... At jeg er meget... Der er mange, der ser mig. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg spurgte, hvorfor, så sagde hun bare, at hun ikke rigtig magtede. Se mig mere lige nu. I et eller andet. I det Discord, hvorhenne? Alt, hun gør lige nu, det er kæmpe red flags. Alt, hun gør, bro, er kæmpe red flags lige nu. 100%. Du skal jo bare skrive det, som det er. Du skal ikke pakke noget ind, bro. Nej, jeg har set ham der. Han har besendt den derinde. Du ligger i sengen i undertøj med din ekskæreste. Du har fjernet din lokation på Snap, og du skriver det. Dengang jeg var ung, handlede dating om følelser og connection, og ikke opførte, som om det var et spil. Please, jeg er ved at blive gammel. Det er løgn, fjælde. Det må være løgn. Tilbage i min tid var det meget mere simpelt. Det må være løgn. Altså man kan godt gøre det simpelt, men men altså, det er det bare ikke. Men hvis man styrer sin egen følelse, så var det simpelt jo. Hvis man bare sagde, at jeg bare skulle kunne lide dig, så var det meget mere simpelt jo. Det skulle ikke løgn, vi datede, hvem end der var i klubben eller halvbal. Bro, dengang jeg gik 8. klasse, man, der var det sgu da også bare den første og den pæneste, der gad en, så tog man sgu da bare det. Det var det sgu da også meget mere simpelt. SMS'er, men sådan var det way to go. Vi sov med nogen. Havde en aftale om, hun skulle sove ved dig, eller hvad? Nej, vi sov ved nogen. Altså, det kommer også an på, altså hvad for et niveau, man dater på, og man spiller på. Altså, desto vildere du... Altså, det handler bare om, hvor strategisk man er. Det er ikke alle personer, der skal køre det der strategi med SnapMap der. Men hvis man gør det,
så har man fuld kontrol. Forstår jeg, hvad jeg mener? Altså, det er mindgames, halvdelen af det. Så desto mere, at man sætter sig ind i mindgamesene, desto mere kontrol har du. Det er jo sådan et hierarki-agtigt. Sådan, er det dig, der bestemmer? Er det folk, der bestemmer, hvem du boller, eller er det dig, der bestemmer, hvem du boller? Du ved, hvem bestemmer? Altså, jo længere man er oppe i hierarkiet, desto mere er det dig, der bestemmer, hvem du vil være sammen med. Prøv at snakke med mig, til at vi andre bruger sendelige. Det lokker alt. Veninder. Vi havde ikke nogen aftale for at... Jeg smed bare airtags i pigernes rygsækker i skolen, mand. Foregående til, at hun skulle sove ved dig, eller hvad? Nej, ikke i den her weekend. Jeg blev sur. Jeg er sur, men det er fordi, jeg har stået så meget på hende, så jeg kan virkelig ikke bare forestille mig, at det sker lige nu. Det vidste du, jeg kan meget nemmere. Op i hovedet først. Ja, det er klart jo. Kommer som en stor chok. Ja, det kan jeg da godt forstå. Jeg synes ikke, det skal... Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad du skal sende, bro. Altså, jeg har bare været sådan lidt... Altså, jeg er ikke tilgivet det der. Hvad skulle hun have forklaring til, at hun ligger i undertøj med sin ekskæreste i sin seng? Det er der ikke nogen forklaring på, bro. Jeg kunne bare ikke få min BH af, og så skulle han hjælpe mig. Der er også nogle unge piger, der tænker anderledes. Hvis de ser, du sover et nyt sted hver dag via Snapchat, så tænker nogen jo, fuckboy, nej tak. Jamen, det kommer, altså, jeg har det sådan lidt. Du skal ikke score piger, eller være sammen med folk, på grund af, at du er uærlig, og på grund af, at du lyver. Du skal aldrig nogensinde lyve omkring det. Hvis du får et spørgsmål af en anden tøs, som du gerne vil være sammen med, og hun spørger, om du har været hjemme eller andet og sover, eller hvad det var. Hvis du så lyver, men din SnapMap siger noget andet. Du siger, nej, jeg har ikke sovet ude i aften, men det kan man se på SnapMap, du har. Så sætter du dig selv i en situation, hvor du ligner en idiot, og så bliver du en idiot. Hvorimod, altså, hvis du er på... Fordi det, der så er med det, det er jo her mindgames, der starter. Hvis du har været ude på Snap... Hvis man kan se på SnapMap, du har været ude og sove med en anden. Jamen problemet er, at den pige, som du måske er lidt interesseret i, eller sådan noget, eller du kører lidt play på, ikke? Hvis det er så, hun ser det, så er der to scenarier. Det er, at hun siger til dig, hvor har du sovet i nat, og så ved du, at hun holder øje med dig, så ved du, hun har tjekket på SnapMap, hvor du har sovet henne, og så ved du, hun er lidt interesseret, og så skal du være sådan lidt, hvorfor tjekker du mit SnapMap, du ved? Fordi så kører man lige pludselig samtalen over på noget andet, og så glemmer hun alt om overhovedet, at du har været ude og sove med hende i nat. Ja? Eller så er der scenariet, at hun slet ikke spørger om det, og så kan hun ikke sådan... Så kunne du ikke være utilfreds med det. Fordi du sådan lidt, hvis hun tror, at du har lavet noget, du ikke skulle lave. Du har ikke nødvendigvis ud af bolden, bare fordi du er et andet sted på SnapMap. Risikoen for det er det selvfølgelig stor. Men altså bare det, du har sovet hjemme med en kammerat, og sovet hjemme, du skal bare sige, hverken du har sovet hjemme med en kammerat, du har sovet hjemme med en pigeagtig. Det er sådan lidt lavet, som om det er sådan der, ikke? Jeg får aldrig en kæreste igen, hvis det er, hvad der skal til. Nej. Det er ikke det, der skal til, medmindre man vil spille spillet. Altså, det er sygt toxic, men altså, det er jo... Det er så også fordi, der er så piger, der er tiltrukket af det niveau at date på, hvilket er fuldstændig åndssvagt. Men det, altså, det er jo sådan, man kan sige, jeg har selv gjort det der. Og det betyder så også bare, at jeg ender med at jagte piger, der selv er dumme nok til at falde i det. Og så er der nogle piger, der er lidt mere simple, er sådan lidt, du ved, de tænker ikke også noget der, de bruger slet ikke Snapchat så meget, du ved, sådan, og er så fixeret af den slags. Er der græs på banen? Hvad? Kan du ikke lave et kursus, man kan købe? Skal jeg lige lave et 10.000 kroners online dating kursus? Honest talk, all joke sagt, hvis det er, hvad de kvinder kræver, så gider jeg ærligt ikke, uanset hvor lækre de fucking er. Jamen, jeg er lidt 100%, altså hvis det er det, der skal til, du ved, det er også bare opdaget nogle gange, så er sådan, hvad fanden er det for et spil, jeg er i gang med, bare for at imponere en anden tøs, der er sådan lidt, Sebastian taber sutten, hvad sker der? My guy køber hele butikken. Find en kvinde med selvrespekt, sød og fuld af gode intentioner, that's the way to happiness. 100%. Altså, jeg har før oplevet, hvor det er, at jeg synes, hold kæft, hun ser godt ud, hende der, hun virker fandme sød, og det har sådan set også været tilfældet med rigtig mange af mine veninder. Men du ved, så er det, man lærer dem at kende, og så finder man ud af, okay, det skal jeg faktisk ikke bede om. De er rigtig gode som venner, men det er ikke noget, man har lyst til at blive kærester med. Det er derfor, det kan godt være, I synes, jeg hænger ud med en masse pæne piger, og det gør jeg sådan set også. Men der er ikke nogen af dem, jeg som sådan har lyst til at være kærester med, fordi jeg har kendt dem i så lang tid, hvor jeg sådan lidt, jeg kender dem godt nok til at vide, at det kommer ikke til at fungere. Fordi det kan godt være, at folk de er pæne, men der er også et menneske bagved, og det menneske har måske nogle udfordringer, eller det har man også, du ved selv, du ved, ikke sådan nogle dealbreakers som sådan, men sådan, hvor man tænker, vi passer bare ikke sammen som mennesker, ikke? Så det handler om essentielt. Til at starte med, så er det, man bliver... Hvis du møder en person første gang, jo, hvis du ender med at falde i snak med en eller anden total random tøs, du aldrig regner med, at du skulle snakke med, og du bare finder hende mega interessant, så er det en god ting. Men normalt, så vil man jo ikke sidde og lede efter nogen, der er grimme, men man leder efter nogen, man er tiltrukket af. Og så er det så et spørgsmål om man så først er tiltrukket, og så finder man så ud af bagefter, at de faktisk også er et nice nok menneske. Mennesker, i teorien, er mennesker ikke skabt til at være i forhold. Mennesker, de er skabt til... En mand er skabt til at gå ud, finde en kvinde, og så videre i livet. Fordi det, som vores instinkt siger, er, at vi skal føre vores stamtræ videre. Vi skal føre vores DNA videre. Det er basically det, som vi vil som mennesker. Så vi er i teorien ikke skabt til at være i forhold. Det er bare noget, vi socialt har konstrueret. For ligesom at få, måske få en hverdag til at hænge sammen, eller fordi at vi også har følelser, og vi er jaloux og sådan noget der. Men teoretisk set, så er mennesker ikke skabt til sådan at... Og sådan, og kun skulle have en partner. Fordi vi, altså, ligesom hunden, de jo ikke, de bliver jo ikke kastet med hinanden. De boller jo bare, så snart de ser en. Altså, min hund Oscar, så snart der er en hund i løbetid, så bliver han stangleder lidt gang med.
Og det er fordi, at han ved, at det er fordi, i hans instinkt, så skal han føre sit DNA videre, ikke? For en kæreste under 100.000 snaps, har aldrig haft det nemmere. Er det ikke rigtigt? Hvad er dine kriterier for, at de er søde, og du kan lide dem? Jamen, det er jo lidt svært at sætte ord på. Det er jo bare sådan en... Altså, fordi to piger, der gør præcis det samme, kan jeg ikke nødvendigvis lige godt. Det er så umuligt. Folk er jo forskellige. Altså, jeg spiller facts lidt, hvad jeg skrev. Både ja og nej, det vil inderst inden også bare, det er også bare at overleve, men vi har udviklet os langt foran den forstand. Det samme gælder vores indre behov for at videreføre vores gener. Vi har udviklet os, derfor vi er mennesker, ikke dyr. Det er rigtigt, men sådan inderst inden, hvis man sidder og kigger helt basic, altså det har en eller anden betegnelse. Det er ligesom, det er ligesom det her. Homo economicus, det er sådan en betegnelse for, hvordan økonomisk et menneske grundlagt, eller sådan basalt set er anlagt, kan man sige. Og sådan, teorien den bygger lidt på, at et menneske, teoretisk set, hvis du nu fik at vide, at du får 400 kroner, og din kammerat får 700 eller 600 kroner, I har 1000 kroner, I skal splitte, jeg har 1000 kroner, du skal splitte dig, din kammerat, du får kun 300, han får 700. Du kan så godt vælge, og så ligesom negotiate, og så sige, jamen, jeg vil egentlig godt have flere penge, men du kan også risikere at så få mindre penge. Det er lidt også sådan, hvor selve teorien om gambling og sådan noget kommer ind i, og hvorfor vi er så dumme, når der gælder gambling, og hvorfor så mange casinoer tjener penge. Du får 300 kroner, din kammerat får 700 kroner. Du er mere villig til at genforhandle, og så risikere at få mindre penge, frem for bare at tage de 300 kroner. Og homo economicus vil bare vælge og så få de 300 kroner. Hvorimod, at vi som mennesker, fordi vi er dumme, fordi vi er risikovillige og det ene eller andet, så vil vi hellere sat og så slet ikke få nogle penge imod, og så få endnu flere penge. Og det er sådan grundlæggende, vi er som mennesker, det er, at vi, hvis vi får tilbud 300 kroner, så tager vi dem. Men fordi at vi har udviklet os, og fordi vi er idioter, vi lever i et samfund, så er vi mere tilbøjelige til at vi satse de 300 kroner, for at så måske ikke engang få noget, men hvorimod kunne få lidt mere, for eksempel. Det er derfor folk, der vinder penge inde på danske spil eller gamblingstider og sådan der. Men så vinder de penge. Men så er de sådan lidt, vi kan også vinde penge igen jo, fordi vi har vundet en gang. Så begynder vi at vinde flere penge, og lige pludselig så er det først, når du har 0 penge på kontoen, du stopper med at gamble, forstår du? Nej, overhovedet ikke. Jeg har også snakket med en af hendes veninder, hun var sammen med. Ja, og bekræfter hun det, eller hvad? Ja, hun hvad der. Men er det interessant sådan der? Hende, hun skulle sove hjemme, så jeg ringede lige til hende. Jeg ved ikke, hvordan vi gik om og snakke om, at vi alle sammen er ludomaner, når vi sidder og snakker om utroskab. Nok samme boldgade. Udover Monkey, de har bare knækket koden. Jeg har fået et kvarter siden, og hørte, at hun var derhjemme, og det var hun så ikke. Så der fik jeg lige dobbelt confirmet. Shit, bro. Det er ikke den fedeste fredag, jeg så kan jeg sige. Alle tjener med dig, bro. Ligger ekskæresten også i undertøj? Jeg ved ikke, om han ligger i undertøj, jeg kan bare se, at han ikke har t-shirt på. Han er bare med. Jeg kunne se lige sådan over brystet. Ja, altså, hun er jo bold med, bro. Ja, 100%. De har skrevet sammen. Men jeg forstår ikke, hvad foregår der i hovedet på den pige, der sender en snap, at hun lige har en anden fyr til sin kæreste? Også i forvejen. Så hun sidder og skriver med sin ekskæreste i forvejen også? Det siger hendes veninde, at de har skrevet frem og tilbage. Okay, to skotter, bro. Jeg lige fundet nogle sommer 500, mand. Hvor længe har de skrevet sammen? Jeg tror, de har skrevet sammen det sidste måneds tid. For da hun stoppede på sin anden skole, så tror jeg, de begyndte at skrive igen. Hvad var det, hendes veninde skrev til mig? Måske han kan lide det. Ja, folk, de har nogle kinks. Fordi hun har ikke været i skole i en måned. Altså, to sidder en historie. Jamen, det er det. På grund af, hun har haft det lidt hårdt med den anden skole og kom videre derfra. Mik, jeg synes, du fortæller noget bedre. Jamen, det er jo lige, hvad du skal skrive til hende. Ja. Der er så også nogle fyre, der lidt nogle gange misforstår sådan stadiet af forholdet. Jeg synes bare, du skal holde dig væk, eller være med at kontakte mig igen, eller et eller andet, du ved. Altså, det. Som video med mænd, der elsker at blive nedgjort for penge. Intet overrasker mig mere. Jamen, altså, jeg er stadig så lidt. Der findes mænd, som brokker sig over Amaranth. Hun sidder og streamer i bikini. Men der findes også mænd, der finansierer det projekt. Så sådan lidt, jamen, det er noget med at sidde og blame kvinder for noget. Det er mænd, der er nogle fucking idioter også. Det er sat med. Niveauet er bare ikke højt. Det bliver svært for dig, Nick. Især hvis du holder an, og det er tilfældet. Ja, for jeg har set det også. Det er helt fucked. Prøv at ringe til en først, inden du konkluderer noget, og høre hendes forklaring. Og hvis den ikke holder stik, hvis hun begynder at bruge for og alt muligt, og du er 100% sikker på, at hun har ligget i den seng med sin ekskæreste. Har hun ikke sagt til dig, hun skriver med sin ekskæreste, eller hvad? Har hun holdt det skjult for dig? Hun har holdt det skjult for mig. Forlad hende, bro. Ja, det tænker jeg også. Hendes forældre, de er jo nærmest, jeg føler jo nærmest, de er mine forældre, så tæt vi er kommet sammen, jo. Altså, når vi har været sammen i 2 år. Ja, og det bliver svært, Niklas. Det bliver mega svært for dig at forlade det. Hvis hun gør sådan nogle ting der, det er jo fuldstændig hjertet, bro. Det er fuldstændig uacceptabelt. For det første bare at skrive med sin ekskæreste, når jeg er et forhold, og jeg er et seriøst forhold i hvert de 2 år. Så sidder man ikke at skrive med sin ekskæreste, uden at snakke med sin partner om det. Det er fuldstændig uacceptabelt. Jeg vil sige, man kan godt være i forhold med en kæreste, og så stadig skrive med sin ekskæreste. Men alting har en kontekst. Hvis du som kæresten har... Hvis jeg havde en kæreste, der skrev stadig med sin ekskæreste, og jeg havde det mærkeligt med det, jeg synes, det var nederen, så vil jeg jo kommunikere det og sige, det her, det har jeg det ikke fedt med. Og så alt afhængig af, hvad for et svar man får tilbage, så må man ligesom tage stilling til, om det er noget, man har lyst til at fortsætte med. Fordi hvis hun bare er sådan lidt, ej, det skal du ikke bestemme, magtig, og sådan noget der. Selvom du bare siger, det gør mig utryg, det har jeg det ikke særlig fedt med, du ved.
der er så stor forskel på, om man kommunikerer kontrollerende, eller man kommunikerer sine følelser. Fordi mænd, der kontrollerer sin kvindelige kæreste, eller også omvendt for den sags skyld, det sker også, men det er oftest med mænd, tror jeg. Det er, at når du kontrollerer en kvinde, så er det fordi, du selv er pisse usikker i sidste ende. Og det er så fair, du er det. Men det er ødelæggende for forholdet, hvis du er det ved at skulle være bestemmende, frem for at så bare være ærlig med dine følelser. Det, der er ikke noget pinligt ved at være jaloux, eller ved at være en smule usikker, men det er noget, man kan arbejde på sammen. Så hvis du nævner, hey, jeg har det ikke særlig fedt, men du skriver med ham her, det gør mig faktisk lidt ked af det, og det gør mig lidt usikker, lidt utryg, og det er ikke fordi, jeg ikke stoler på dig, det er bare fordi, jeg måske ikke har det så godt med mig selv, eller jeg måske synes, han er en pivot, ikke? Det er meget bedre end at sige, du må ikke skrive med ham der, fordi naturligt set, når børn de får at vide, at de ikke skal røre ved en varm ovn, så gør de det. Og når du får at vide, at du ikke skal skrive med en ekskast, selvom du egentlig sådan lidt, jamen det bestemmer jeg dig selv, så er du også mere tilbøjelig til at gøre det. Så man skal aldrig kontrollere, fordi det er bare resultatet af, at du er en usikker skid, hvilket er helt okay. Men så gør du det, at du nævner overfor vedkommende, at du ikke har det så godt med det. Og hvis så vedkommende modarbejder dig, så er du nok i noget, du ikke skal være i. Fordi I skal ikke modarbejde et problem. Der skal ikke være en partner, der modarbejder det. Der skal være en partner, der vil være med til at løse det. Jeg fik at vide, at min eks, jeg ikke må se din stream, fordi der er mange drenge herinde. Men det er jo bare, fordi han er en fucking usikker fucking minion, altså. Det har ikke noget at gøre med noget som helst, eller du kunne finde på at gøre noget. Det har noget at gøre med, at han er en fucking usikker skid. Og så kan han nævne, at han har det ikke så godt med, at der er så mange fyre derinde, og du synes, det er så spændende derinde. Men så kan han jo prøve at sætte sig ind i det, frem for at kontrollere det. Og så vil situationen være en helt anden. Jeg fik at vide, at min kæreste ikke må se en stream, fordi du er fucking hot. My guy. I sidste ende, så var det ham, der var meget utro 3 gange. Jamen, det er det. Det er jo fordi, altså, folk, der er utro, det er jo også folk, der er usikre. Det er sikkert i sidste ende, fordi de er sådan lidt, at de får piver til at slå op. Og de er sikkert også sådan så usikre, at de tror, at ens partner kommer til at være utro, så derfor gør man det lige selv, før de gør. Forstår du, hvad jeg mener? Det er sådan, jeg vil hellere være den, der er utro først, end min kæreste er det-agtig. Sådan, hun skal fandme ikke holde mig for nar, så er jeg lige utro først. Det er der sikkert nogen, der har det sådan. 20 tror, hver mand sæler, præcis. Hvis du har en kæreste, der også tror, at du er utro i byen og sådan noget hele tiden, så er det fordi vedkommende sikkert selv er tilbøjelig til at gøre det, for eksempel. Og gør det. Det er bare... Hvis jeg har en kæreste, der sådan, hun skal i byen, så er jeg da bare hype op og være sådan lidt. Bro, tag afsted. Du er mega chick, gå ind og fucking shine og sådan der. Så længe du kommer hjem i min seng og sover, så kan jeg sgu da være ligeglad. Det er bare et kæmpe red flag. Når hun fjerner sin snaplukke. Fordi så bruger hun heller ikke byen til at komme væk fra dig. Så bruger hun egentlig bare byen til at savne dig. Og så når hun kommer hjem igen, så sådan, altså man skal bare sørge for at være god stil og være god over for hinanden. Det kommer man så langt med. Og ligger og har sendt et billede med sin ekskæreste lige nu. Og ham der, Niklas der, det bedste han kan gøre, det er bare at være kold over for hende der. Vis at det kan godt være, at han er... Altså, man må gerne vise, at man er ked af det. Hvis han viser, at han er ked af det over det der, det er sådan en fucking mand. Fordi han er tydeligvis i et forhold, han var mega glad for. Og nu er han så blevet taget ved næsen, fordi hun er en fucking idiot. Det er betyder med, at hans følelser er forkert. Det er betyder med, at han er en gudtroende fyr eller noget som helst. Han har troet på det bedste i folk, og det er nok det mest mand, man overhovedet kan være. Så hvis han går væk fra det der, ved at være sådan lidt, det er sat med dårlig stil af hende der, jeg synes 500 er en idiot. Men det er, hvad det er. Ikke alle mennesker er sådan. Jeg kommer videre i livet. Det er det mest fucking mand, man kan gøre. Uden tøj på. Slop med. Det er sådan, han gør, at nappe hendes mor også det. Instant. Altså gå efter en rigtig kvinde, ikke? Men du kan lige snakke med hende og høre hendes forklaring, og ellers så bare gør det slut med hende, fordi det er fuldstændig andet. Nick, der er masser af piger derude, og hvis du bare arbejder på dig selv, fokuserer på dig selv, fokuserer på... Min eks sagde til mig, at jeg ikke må gå i byen, men hun var i byen hver weekend. Jamen, det er det, der giver mening. Altså, sådan en ting er, hvis du skal være kontrollerende, okay, fair nok, så sørg for at feje for egen dør først. Du kan sgu da ikke gå rundt og sige, at du ikke må skrive med alle mulige, og så selv sidde og skrive med alle mulige. Fordi man finder ud af, at de får, altså sådan, det er bare så dumt. Og jagtmønten og fitnessgrind og blive bedre mennesker, udvikle dig mentalt selv, og det kan du sagtens gøre. Så for 2 år siden startede en dreng i min klasse, nu er vi bedste venner, men jeg kunne lide en pige, men hun kunne ikke lide mig. Nu kan han godt lide hende, og det føles som om, hun også kan lide ham. Men det er jo fair nok, det har du jo ikke noget med at gøre, altså hvis de to kan lide hinanden, så kan du heller ikke være en pivot og så sidde og kontrollere det. Det kunne du ikke rigtig gøre så meget ved. Hvis de to kan lide hinanden, så skal du bare være glad på din kammerats vegne jo. Gør uden hende. Så skal gør de her binære regnbuehest. Nok finde en, der synes godt om de værdier, du besidder, og ikke bare skider på dem. At du er en lojal fyr og så videre, så skulle du nok finde en pige, der rent faktisk værdsætter det. Men det er jo lige det meget tid, det kommer til at tage for mig at komme over det her. Jo. Det kommer til at tage noget tid, det er godt. Flashback til en legendarisk skantur. Tage en måned, eller 2 eller 3, men det tager den tid, det tager, men du skal nok komme videre, Niklas. Lad være med at grave dig ned i et hul og tænke, at det er verdens undergang, fordi hun kommer videre, og hun har jo gjort den tjeneste, kan man sige, fordi i stedet for at forholdet, det skal fortsætte, hun har vist sin sande side, hun har vist, hun har bekendt kulør. Hun har gjort den tjeneste, så skal du ikke bruge mere tid. Mange fyre har det mentalitet og selvtid, at de nærmest bare kan spørge enhver, de finder interessant at være ligeglad med svaret. Hvis bare en siger ja ud over 20, så er de tilfreds. Ja, det kan da godt være en point i. Men så bliver man også, altså, hvis du så bliver kendt som ham, der går rundt og spørger 20 på en aften, om I skal, så får du sgu da kun de der helt træls.
på hende. Når hun, hun har vist, hun vil være utro, hun fjerner snap, lokalisation og ligeglad med dig. Det er det, hun viser med sine handlinger. Ja, 100%. Og hvis det er rigtigt, det du siger, alt du har sagt, det, du er 100% sikker på det, så skal du helt klart forlade hende. Som jeg også sagde før, uden noget, det noget, der så påvirker mig så meget her. Det er sgu unlucky, Nick, men Nick, der findes andre piger, der ikke gør sådan noget. Lad være med at blive sådan en, at gå helt loco og bare se Andrew Tate hele dagen lang, og så tænke alle kvinder, de er sådan der. Så det er sådan en film, man går i, du ved, når man er efter sådan noget der, når man har oplevet sådan noget der, så lad være med at gå i den fælde. Har det bagt til prime? Mit råd, og det er også Chad også enig, der er ikke nogen, der ikke synes, det er det rigtige at gøre. Er vi enige, Chad? Er det ikke det rigtige at gøre, han skal forlade du hende? Sagde det igen. Nej, jeg gjorde ej. Hvad siger Chad? Ja, det kan godt se, at jeg er lidt enige med. Ja. jeg synes også, du skal snakke med hende. Så må du også være hård. Ja, 100%. Få det ud, mand. Lad være med at være sød ved hende. Lad være med at lade den føle sig over, at hun skal vide, at hun er en idiot. Ja. Det der. Hun prøver sikkert at manipulere dig til, at hun skal have en chance til, og hun er ked af det og sådan noget. Hun kommer til at køre på dine følelser, bro. Ja, 100%. Hun kommer til at tage offerkortet og sige, at hun også har haft det svært og alt muligt. Hun kommer til at fyre alt muligt af, for at hun kan få sin vilje. Men du skal ikke gå under for det, hvis hun har gjort de der ting. Der kommer jeg til at være iskold. Ja, det bliver du nødt til at være. Held og lykke med den, Nick. Iskold. Du har fået meget chatten for det. Jeg håber, det kan bruges til et eller andet. Men, ja, selvfølgelig. Tusind tak. Ikke? Held og lykke med det. Giv os en update, når du har en. Selvfølgelig. Det gør jeg. Godt, Niklas. Vi ses. Jeg håber det bedst for Nick Chat. Send her billeder af hans profil, så der du kan se, hvor hun har fjernet lokationen. Jamen, det gør du bare ikke. Hvorfor har hun så lavet snapscore, bro? Hun bruger ikke snap særlig meget. Det kan være, hun har en snap med ham. Hvor laver. Det er så snigeren, det der med, der tøser, der opretter en ny snap. Det er fandme next level. Mellem 30 og 40.000. Det virker også lidt sus, at han så laver snapscore, bro. Kan du tjekke PB in the next future? Jeg har svaret, Niklas. Det er nok sygt. Okay, skal jeg en update eller chat? Jeg ved ikke, om man giver en update. Han snakker med en lige nu. Han har lagt på, tror jeg. Okay, Niklas siger, vi gerne må opdatere ham. Han sagde, at hun græder kun, og hun siger, det var en fejl, og det sker ikke igen. Så hun det kan ikke være en fejl, at du ligger med din ekskæreste i hans seng i undertøj. For helvede. Jeg har indrømt det, og så skriver jeg, drop hende. Og så har han lagt på nu. Once a cheater, always siger, drop hende. Jeg laver ikke sådan en fejl. Nick har sendt en video. Okay, hvad så fyr? Det der sker lige nu, ikke? Det er, ja, jeg har så lige blokeret hende over det hele. Og nu har jeg... Ej, nej. Så siger du smut hjem. Og jeg har accepteret den, og så begynder han at skrive, at jeg har f***et op og ikke har været en god... Ekskæresten. Slet ham igen. Altså skriv, du går ind for genbrug, tag mit skrald, og så slet ham. Væk med ham, Niklas. Du skal slet ikke diskutere med ekskæresten. Kom der, bro. Kan det Mike, tager vi 67 måneder. Jeg må du bedst for Niklas. Det gør jeg virkelig. Slet ham.